Vi lever i en tid, hvor viden og adgang til viden er vigtigere end nogensinde. Men hvordan sikrer du dig, at din viden ikke bliver forældet? Hvordan får du indflydelse på fremtiden? Og hvordan opnår du adgang til et internationalt netværk? Forestil dig en hverdag, hvor du indtager en langt større og aktiv rolle, når det gælder om at skabe synergi mellem viden og vækst i din virksomhed. Hvor den nyeste og mest værdifulde viden om standarder og kommende standarder altid er tilgængelig, og du har adgang til den før alle andre. Hvor du har den nødvendige viden til at hjælpe din virksomhed med at tilpasse processer og produkter i god tid. Hvor viden til rette tid sikrer din virksomheds betydelige konkurrencefordele. Forestil dig, at du er med til at forme fremtiden inden for dit fagområde, gennem deltagelse i europæiske og internationale arbejdsgrupper, der udarbejder fremtidens standarder. Hvor en målrettet indsats kan give stor indflydelse, både nationalt og internationalt. Hvor din stemme har indflydelse i de demokratiske beslutningsprocesser, og hvor du deltager i de tidligste faser af udviklingen af fremtidens standarder. Hvor alle kan deltage i udvalgsarbejdet på tværs af faggrænser. Forestil dig, at der bliver åbnet døre til et netværk af mennesker med ekspertviden og indflydelse, som du ellers ikke vil have adgang til. Hvor du er en aktiv del af et netværk, som du kan trække på i både formelle og uformelle sammenhænge. En hverdag, hvor du bliver din virksomheds vigtigste ambassadør i nationale og internationale beslutningsprocesser om fremtidens standarder. I et udvalg hos Dansk Standard får du direkte indflydelse på indholdet af fremtidens nationale og internationale standarder. Det er medbestemmelse og indsigt i åbenhed med omverdenen. Der er ingen grund til at tøve.